Yes, jeg tror vi kører. Okay. Velkommen til den her video. Det her det er min daglige updates, hvor jeg hver evig eneste dag opdaterer jer omkring, hvordan jeg driver min egen forretning, og hvad I kan tage med herfra. Det er lørdag, det er min off day, hvor jeg vil nok mene det er 20-30 til 70-30% arbejde. Altså 20-30% arbejde i det. Og i dag har den stået på lidt idéer til thumbnail, idéer til noget content vi skal have skudt. Jeg har fået skrevet lidt ned og taget nogle noter og så videre. Jeg retter min kagen her. Sådan der. Fået taget nogle lidt noter og fundet lidt content. Jeg ved ikke helt hvad jeg synes om det, men bare lige skrevet lidt. Og så fordi vi stødte på et problem, hvis jeg lige finder det her hurtigt, med ham vi arbejder med. Det er det selvfølgelig, det er et problem man næsten altid støder på. Det er når man har sat en kampagne i gang, så skal der altid være galt med betalingen. Og når Facebook ikke får deres penge, så bliver de bare pain in the ass. De giver ikke en fuck. De skal have deres penge, og hvis de ikke får deres penge, så bliver der lukket og slukket for alt. Så det skete i går aftes, der gad jeg ikke lige til at kontakte ham, kunden, og så videre, og tage og skrive frem og tilbage, og at han skulle fikse det. Men han var hurtig her i morges, inden jeg næsten nåede at skrive til ham, så havde han opdaget det, og var i gang med at prøve at fikse det. Det var noget med banken, de var lidt skeptisk omkring, om det kunne være rigtigt, at Facebook var begyndt at tage nogle penge derfra os og så videre. Men han fik snakket med dem og sagt, at det er helt okay. Så det er jo også lidt her på to-do-listen for i dag. Den har stået på. Hvad har jeg ellers lavet? Efter den her video, så skal jeg til min daglige aftenrutine, hvor jeg lærer noget nyt om cold calling og generelt bare salgsteknikker. Og jeg tror, hvis det går okay hurtigt her med i aften, altså at få den her video skudt afsted, og så de her 2 opgaver, jamen så ser jeg, hvordan jeg kan bygge et ordentligt kundeflow. Og det er fra Jordan Platten, jeg ser de her videoer, hvor han fortæller overordnet, fordi han sælger selvfølgelig også et kursus, så han gider ikke gå helt ned i specifikker og give skabeloner og så videre. Men jeg hører lige hvad han har at sige i forhold til at skaffe så mange kunder som muligt, og bygge et helt flow, som bare kører automatisk, hvad han lige har at sige der til, hvis jeg får tid i dag. Det vil jeg nok sige, det er strategien i dag, at høre og se om det kan lade sig gøre for mit agency. Det vil jeg opdatere om i morgen. Det får jeg lige skrevet ned her. Skriver Jordan YT. Så har vi ligesom det på plads. Sundhed. Jamen, morgenmad tjek. Middagsmad et halvt tjek. Fordi jeg tog ud og se fodbold. Jeg ved ikke om I kan se, at jeg er lidt rød og så videre. Der ved 12:30-tiden. Og det blev lige lidt presset med tiden, så jeg kunne ikke nå at spise inden, desværre. Men efter jeg har set den kamp, så skyndte jeg mig lige i Netto og købe en proteinshake og proteinbar. Så det vil jeg egentlig også kalde et forholdsvis tjek. Jeg har jo selvfølgelig ikke fået den sædvanlige. Og så da jeg kom hjem fra fodbold, så tog jeg videre til en ny fodboldkamp. Nej, i mellemtiden. Da jeg kom hjem fra første fodboldkamp, der tog jeg ligesom nogle rugbrød og lige lidt pesto og så lidt pålæg ovenpå. Så det kan jeg også et tjek, og aftensmad er også stået perfekt. Noget usundt jeg har fået i dag? Nej, der tror jeg, det mindes jeg ikke om der er. Så er det fedt med kosten. Så det kører.
tracking for i dag. Cold calls, elektriker. Der har vi stadig ikke siden den 13. august. Jeg tror, jeg tager de næste her. Det må så være den 18. på mandag. Der starter vi en god uge op. Jeg kan selvfølgelig ikke cold call i weekender, når de ikke er på arbejde selvfølgelig. Så det ser jeg frem til. Jeg håber, jeg kan bruge nogle af de nye teknikker, jeg lærer her om aftenen. Jeg skriver det ned i min dagbog. Så jeg skrevet den her, hvis I kan se det. Dagens opgave. Sig aldrig jeg, vi, vores. Altså i forhold til vi hjælper, så handler det om os. Hvor vi så kan sige et eller andet. Mange elektrikere, bla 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 bla. Vi har fundet en løsning. Sådan og sådan og sådan. Hvordan det kan hjælpe dig, hvis du har samme problem og så videre. Det er sådan noget i den stil. Bare lige sådan overordnet. Og det var også noget af det, jeg prøvede der i onsdags med det nye script og gøre. Men det var onsdag. Og det synes jeg egentlig fungerede virkelig godt. De var meget sådan. Det var det der, hvor de begyndte at snakke mere end mig. Og det er det, man ligesom skal. Man skal ligesom bløde dem op. Og lige få dem til at snakke og virke bare sådan interesseret i deres forretning. Og se om der er noget, der kan forbedres. Og så derefter tilbyde, jamen ved du hvad, vi kan høre det, der godt kan forbedres. Skal vi egentlig ikke hjælpe med at tage det næste skridt og gøre det bedre? I forhold til næste tracking økonomi, der er sket noget. Men på den dårlige side, ingen revenue, ingen software, ingen staff, men et keyboard til 480. Jeg har investeret i det klassiske Logitech, jeg kan ikke huske hvad det hedder, MX Master Keys. Nu skal jeg lige se om det er billigere herinde. Jeg har fundet det til for Mac. Er der nu et der hedder på ProShop. Spændende. Jeg har bestilt det ved Elgan, de havde det på bud. Nej, Power er til 600. Spændende. ProShop. MX Key S. Er der forskel på dem? For Mac her for se. Det er jo spændende. Men det er jo trådløst, så jeg regner med, at det kan bruges det til. Det fandt jeg hen til Power til 600, og så kan man selvfølgelig trække momsen fra. Så det er nede i 500 kroner eller sådan noget deromkring. Yderligere besparet. Så det er okay, udover at den her måned der ser det sort ud, men vi har selvfølgelig de her, ham vi er i gang med lige nu, nyt opkald i næste uge, og så er jeg ved at planlægge endnu et kald. Vi er ved at få kaldet på plads. Hun vil gerne udvide prøveperioden på 14 dage. Og det siger, at det kan vi jo egentlig godt. Vi kommer bare ikke til at gøre noget ekstra. Kampagnen får lov til at køre og så videre. Og vi laver også optimering halvvejs. Jamen, så indtil halvvejs kommer vi ikke til at gøre noget. Og den anden del kommer vi heller ikke til at gøre noget. Det skal jeg lige have fortalt hende til det møde, vi skal have planlagt. Så hun er indforstået med det. Men ja, jeg tror hun er meget sådan resultatbaseret, hvordan det lige kommer til at være og gå. Så det bliver også spændende. Tallene her. Jeg ved ikke hvorfor den kunne vise de tal. Jeg ved ikke lige hvad der sker her. Nogle gange så lige før viste den at
der havde været kliks og så videre, men det er den gået væk fra igen. Men to-do-listen for i morgen, hvis vi lige kommer tilbage her til, det har jeg glemt, det er at planlægge content. Nu skal vi og så skal vi have lavet den lead video her fra Jordan Platten. Den skal jeg lige have set, hvis jeg ikke når det i dag, som jeg har sagt. Og så skal jeg have skrevet det ned til i morgen og få prøvet at sætte op, hvis det er. Ellers så skal jeg lave LinkedIn. Det er meget flot i her. LinkedIn. Hvad er der ellers? Der er ikke det store. Jeg tror, jeg enten skyder noget content, eller så får jeg bare planlagt en masse. Så vi har mandag. Nej, det bliver så tirsdag. Så tirsdag er klar til at skyde content, fordi jeg vil gerne have mandag. Det lidt bliver mødemandag, hvor vi tager alle kaldene og opdateringer og så videre. Og der tænker jeg, at vi skal i gang med noget cold calls, og så skal vi have opdateret det møde, vi skal på onsdag, og lige ham, der er kørende nu, og så hende her, der er interesseret. Det tager vi alle sammen mandag, hvis vi kan. Lige få skrevet og kontakte dem. Ja. Og det sidste punkt, det har jeg simpelthen ændret. Det hedder quote nu. Før hed det spørgsmål. Fordi jeg synes, de spørgsmål, jeg får, de er ikke så relateret for den situation, jeg står i. Så jeg tænker, at quote, det kan være lidt mere sådan dagens motivation, eller et eller andet i den stil. Og så kan vi lige sidde og reflektere over det. Så dagens quote er: Discipline equals freedom. Jocko Willink. Vi kan lige se her, hvem det er. Amerikansk forfatter. Jo, ham har vi set før. Jeg ved ikke, hvad han har skrevet og så videre. Men for lige at tolke på det, han har at sige. For mig, der betyder det jo egentlig, at det vil sige at holde sine rutiner, selvom det kan være hårdt, selvom du er træt. Det er egentlig i de situationer, hvor det er sværest at være disciplineret. Når du gerne vil noget andet, men gør det faktisk, fordi det er bedre for din fremtid. Det er disciplin. Og ja, gud fanden, om hvis du ikke er disciplineret i over et år, at det giver succes i en eller anden form. Jeg ved med, hvis du derude gjorde noget i et år, efter det år, så vil det være 10 gange bedre. Men nok ikke 50-100 gange bedre, end hvor du kommer fra. Men det er jo det, der er så svært, det er at være disciplineret og gøre det hver eneste dag. Så hvordan kan man gøre det bedre for en selv at være mere disciplineret? Noget jeg gør, det er at timeblock min kalender, min tid. Den første halvanden time af min dag, den står på morgenrutinen, siger jeg så. Jeg gør ikke andet end min morgenrutine der. Nogen siger, det er lang tid. Nogen siger, man skal bruge en halv time. Nogen siger, man skal stå op og arbejde. Men på den lange bane, du ødelægger dig selv. Det ved man godt. Det er hårdere for dig selv
Og stå op og arbejde med det samme. Lige tage det stille og roligt. Lige mærke dig selv. Lige få sat hele kroppen i gang. Og så arbejde. Og det er sådan noget, der hjælper til ens disciplin. På det sagt, så vil jeg sige tusind tak, fordi du har set den her video. Og vi ses bare igen i morgen. Peace.